Tak for det, og velkommen til jer til Tekken Business. Dejligt at se jer her i jeres eget hus, byens hus, Rødhuset. Det kan vi jo meget gerne til. Kobling mellem jer, som kommer fra Tekken Business, skal til at vælge jeres karrierevalg, have elevklasser ude i den virkelige verden, til at bruge den teoretiske baggrund, I nu har fået med jer i jeres gode skole. Og så skal I ud og møde de virksomheder, som skal blive en del af jeres liv, jeres elevklasse, jeres fremtid, jeres karriere. Og derfor er det et vigtigt sted, at vi kan mødes her i byens hus og prøve at pege os ind på det. Jeg kan sige til jer, at de virksomheder, der er her, de er helt oppe på dupperne. De har brug for jer. De savner jer. I har brug for dem. Så det er en god kobling i dag. Det er jo dem, der skal drive vores by, drive deres forretning, drive deres business. De har brug for dygtige og gode medarbejdere. Der skal vi igen en levetid for at blive rigtig skarpe til det, og så kan man gøre sin karriere der, og til sidst så står I måske som boss for virksomheden, og driver lidt videre, og sådan en dag, så står I her og henter de nye elever ind til praktikplads. Det er en meget, meget vigtig kobling. Odense er jo sammen med det fynske land et meget dynamisk område. Vi er en tusind gammel by, men vi er på vej ind i en ny æra. Vi er ungdomsby, vi er en kæmpe uddannelsesby. I er noget af den hjernetrost, den udvikling af vores by, som vi jo glæder os til at se, tage ansvaret for jeres eget job, jeres eget liv, og det er også for den by og det liv, I skal skabe jer med familie og arbejde og karriere. Og det er det, jeg sådan set vejen ind til at skabe det gode liv i jeres by, på jeres ø, i det fynske land, i det ganske land, i det lille Danmark. Jeg ønsker jer en rigtig, rigtig god dag, og I skal tænke på, når I nu står her, og skal gøre jer lækre over for alle de her virksomheder. Jeg har lige været rundt i stande, jeg kan sige til jer, det er rigtig spændende tilbud, der er til jer med elevpladser, og der er rigtig mange af dem. I er også mange, der søger ind, så I skal bare være på dupperne. Bryd komfortzonen, tal med de mennesker, der står for virksomhederne, gør dig lækker over dem, aflever jeres ansøgninger, fortæl, I gerne vil, og fortæl, hvad for nogle af dem, I allerhelst vil, sådan så de får en fornemmelse af jer, og dermed kan vælge jer, som de kommende og nye elever. I er virksomhedernes fremtid, I er byen og det fynske lands fremtid, I har jeres egne gode forudsætninger, og det bygger I videre på, og derfor får I skabt jer nogle rigtig spændende, gode muligheder. Tekken Karrieredag er en god tradition, som vi som by understøtter. Det vigtige er jo også, at når vi har så mange unge mennesker som jer, så er der udover det at forberede sig på sin karriere, få den teoretiske baggrund, få en praktikplads, så har I også et fritidsliv, et kammeratskab udenfor, og der prøver vi også til ret det hele sådan, så der er gode muligheder i en by som Odense i det fynske land, musik og underholdning, fester, festivals. Det skal I nyde og gøre brug af også, og det vil skabe kammeratskab og fællesskab. Men det skal I nu også på de nye arbejdspladser, I skal ind på og være elever i. Der får I også nye fællesskaber. Det handler om relationer mellem mennesker. Og den første stærke relation, I skal skabe i dag, det er mellem de virksomheder, personer, der står her og venter på jer. Her har vi lige foran mig, IKEA, og så skal jeg ikke nævne dem alle sammen hele vejen rundt. Men de står med åbne arme, fordi de har brug for jer, og I har brug for dem. Rigtig god fornøjelse med dag i dag. Rigtig god valg til virksomhederne af de mange dygtige, unge, ambitiøse mennesker, der står her. I skal bruge, tage godt imod og række hånden frem imod og hjælpe dem indtil, at I kan få en rigtig kobling mellem dem og jer. Det har I alle sammen gensidigt brug for. God dag her på Rødhuset. Rigtig god fornøjelse. Og alle held og lykke med jeres fremtidige karriere og jeres valg af elevplads. Tak til jer.